Og så for at dreje, så bruger du A og D. Med musen, så du drejer. Så prøv at dreje venstre, for eksempel. Det er højere, det her. Det er det samme. Ja, prøv at dreje venstre. Respekt. Så nu skal du rette op. Du skal rette op. Du skal rette op. Du skal rette op. Ja, du rød den, du rød den, du rød den. Du rød den. I dag spillede vi Rust, og jeg Rust af et computerspil. Kom. Nå, vi starter med at køre til flyveskolen. Over til mig, please. Køre over til flyveskolen. Ja. Der er to regler her. Er der faktisk fem? Eller der er så mange, jeg finder på. Du skal tale ordentligt til lærerne. Jeg har lærerne. Ja, og du må ikke flyve den vej. Der er de her, der ja. Der er same place. Der er Shazams. Eller Shazams, som I alle kalder det. Og du må heller ikke flyve derovre. Fordi så bliver du også skudt ned. Og du skal lige stå og snakke med Kat i sådan lige i 2 minutter. Ej ja. Hvor lang er din egentlig? Det ved jeg ikke. Ja. Hvor lang var den? 74 cm. Okay, lad os måle lige. Og den er 2. Okay. Lad os gå op på den her smukke udsigt. Velkommen. Okay, så først så flyver man op. Højt op. Ja, du kan sige, hvordan den flyver. Hvor mange knapper er på i gang? Hvor mange knapper er på? W. Og så når vi flyver frem her, så kommer man bare op. Lidt frem. Og ikke sådan her frem. Vi skal gøre. Og så, ja, jeg ved ikke, hvad for en vej vi skal. Men måden man drejer her, man skal bare... Du flyver bare lidt. Ja, men det er jo det, ja. Okay, vi flyver bare. Jeg er lortelærer. Ja, vi flyver bare på hvad? I6. Hvor fuck ligger det? Jeg kigger lige på mappet, så hvis vi kører, så... Ah! Bare sætte marker. Hey, vi drejer lidt for meget. Hey, du. nej. Og fuck, jeg glemmer at holde dobbeltvind. Det er dobbeltvind, men det er meget farligt, når man flyver forbi base. Tid til blandt. Du er fandme en lortelager. Okay. Ja, okay, fint. Jeg flyver bare med jer. Farvel. Nej, okay, du er god, lad os, du er god. Tak. Lad os bare hænge lidt i luft og tale. Hvad vejer du? Protect space. Hvad fuck, ja. Og så er space, så flyver man nedad. Hvor meget vejer den? Jeg vejer 400. Og vi blev skudt af os. Vi blev skarret. Vi flyver. Du skal flyve ind i der jeg har lagt. Du skal flyve ind i de der indgange. Det er jo sindssygt. Det er det, der er med i flyvesko. Fuck. Det er der en blok huller. Det kan overhovedet gøre det selv, man. Nej, ja, det kan vi jo. Det er en flygarage. Altså. Jeg tror, det er først det. Man skal bare gøre på paint, og så bare sådan... Skriv bare... Nej. Perfekt. Og så lukker man den. Så flyver man bare længere og længere ind. Det går godt. Det går fint. Lige min hjælpfri. Tak. Åh, jeg strømmer! Nej! Jeg er ikke en farlig endgame. Åh, jeg strømmer! Det kunne jeg høre. Lad dig lige at flyve op af. Du holder dobbelt ved ind, når du... Der, og så hvis der ligger du, en has, man hopper skævt til at starte med, så prøv musen. Så det er sådan, at man lander på dem nu. Og så hvis du skal sådan undvige herpå. Du sådan skal gennem hullet, så gør du så ikke sådan der. Ikke sådan der. Du skal gøre sådan her. Aaaaah! Ikke sådan der. Nej. Kom på, den har 11 liv. Det er fint. Karl, hvorfor hoppede du ude? Den fløj op, og så landt, og så fandt jeg bare automatisk af. Ja, han med grin. Det er godt med musen, den trækker du frem af lige så stille. Og ikke meget, lige så stille. Så trækker jeg musen lige så stille frem af nu. Ja! Vi flyver! Og så for at dreje, så bruger du A og D. Med musen! Så du drejer... Så prøv at dreje venstre, for eksempel.
Det er højere, det her. Det er det samme. Ja, på den venstre. Respekt. Så nu skal du rette op. Du skal rette op. Du skal rette op. Du skal rette op. Ja, du rød, du rød, du rød. Rød, du rød. Døj. Jeg bliver headshot sniper, jeg dør. Jeg er død, han hacker. Jeg er død til en hacker. Du var fandme heldig, jeg er ikke så mad. Så ved jeg ikke med far, at flyver der. Jeg ved godt. Jamen sorry, jeg er ikke mit våben i hånden, eller hvad? Det er du. Men jeg bliver nødt til at blive sådan. Nej! Ej, der er dog sygt! Jeg faldt ud heroppe. Hvor er det? Er det nu? Jeg faldt ned. Det er sådan en masse af mig at flyve. Jeg tog ikke med. Jeg fløj faktisk bare. Du skal lige rette den op lidt, med mus. Og ikke for langt frem. Ikke for langt frem. Og skal lige vente. Og lande herovre. Nå da. Og så står sigt i land. Ja. Ja, lidt frem på Aspo. Lidt frem. Fuck, det er lort, det her. Det er lort at styre et fly, det her lort. Jeg vil ikke, stop! Jeg landte rigtig godt. Du er fucking uaffelskrammer lige på pludselig. Kan I ikke have overhaler, mand? Syge overhaler. Åh, det hakker her. Kan I ikke have overhaling? Jeg sætter min mus helt på dem. Nej. Siger du? Hvor fuck er du? Jeg lander på bunden. Jeg styrer noget. It's off topic. When I get a couple millions, now you're vibing. When I get rich, now you're really vibing, yeah.